velkommen til. I dag så skal vi skate, og jeg siger vi, fordi at jeg har min fætter Gustav med. Ja. Vi har et skateboard med, et træksløbehjul og min lille søsters. Og han bruger bare min lille søsters. Ja. Og han er bedst til at stå på skateboard, Ja, og jeg er bedst til at stå på løbehjul. ja. Og vi gider ikke lige helt at sige alle detaljerne på løbehjulene og det. Og I ved godt, hvad der er på og det. Så skal vi bare gå i gang? Det er det, tror jeg. Okay. Og det skal lige siges, vi er ikke helt vildt gode til at lave tricks. Men ja. Du prøver bare igen. Nu skal jeg lige gøre det. Okay. Så kan jeg prøve at vise dig nogen. Han er lidt bedre end mig. Ja. Og jeg viser ham også nogle tricks, så han kan prøve dem. Og jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men jeg tror, at det hedder junglehop eller et eller andet. Det går ud på, at jeg hopper, og så skal jeg hoppe op, og så skal forhjulet komme ned, og så skal jeg så gøre sådan her. Prøv lige igen. Der gør jeg det. Ja. Og jeg skal lige sige, at vi ikke er gode til det. Vi er sådan... Ja, fine. Prøv lige at se, om jeg kan lave en halv 180. Altså, det er meget nemt at lave en halv 180, fordi det er ikke så svært. Du skal stille en fod her foran, og så skal du så stille den anden fod sådan her, så du hiver den sådan lidt rundt med din egen krop. Ja. Og man skal have skuldrene rigtig godt med. Sådan. Prøv lige igen. Gustav, kommer du lige herover? Jeg starter med junglehoppet, som vi ikke kalder det. Ja, det var meget fint. Prøv lige et normalt hop. Meget godt. 180. Du skal have lidt fart på. Ja, vi skal have lidt fart. Okay. Kommer lige en bil. Vi stopper lige. Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan hoppe over et eller andet? Ja, det er godt. Det var ikke, hvad det skal være. Vi kan prøve at finde noget inde i garagen. Ja, jeg stopper lige. Over, og nu skal vi ikke til at prøve og ja, hoppe over. Ja. Det gjorde du. Ja. Ja. Så Det gjorde det ikke helt, jeg ramte lidt. okay, så prøver du bare lige igen. Og det skal lige siges, det er meget dumt at bruge en bremser på sådan en her. Ja. Vi har gjort den lidt tyndere, vi har kommet nogle grene ind i. Ja, sådan ikke bliver så væk. Men jeg er Victor, og du starter mig. Siges, med sådan et træksløbehjul, der må du aldrig bruge bremseren, fordi så slider du hurtigt på den. Ja. Ja, så hopper vi over. Jungle hopper over. Det gjorde han så. Det gør du også. Ja. Ja, så, ja, så nu er det min tur.
tak herfra, og håber I nyder det. Og I må rigtig gerne like og subscribe og dislike og skrive en comment. Ja, det var lige det. Ja, så vi ses. Peace. Peace.